Karismatisk ledelse, transformationsledelse, distanceledelse, virksomhedsledelse, forandringsledelse, emergerende ledelse, grøn ledelse. Begreberne om ledelse vil ingen ende tage. Det militære operationsmiljø har gennem de sidste årtier ændret sig gevaldigt. Men hvordan arbejder man kollektivt om at løse den pålagte opgave? Det skal vi tale om i dag. Mit navn er Jakob Rømer Barfod. Jeg er major og forsker i militær ledelse på Forsvarsakademiet. Jeg vil i denne podcast undersøge, hvad kollektiv ledelse kan være, og hvordan det kan se ud i det danske forsvar. Velkommen til denne podcast, og velkommen til mine to gæster. Claus, du er kaptajn i hæren og er chef for en af hærens topprofessionelle enheder. Du har gennem din karriere været udsendt flere gange i internationale operationer og har arbejdet med ledelse på forskellige niveauer de sidste 15-20 år. Velkommen. Tak skal du have. Yahir, du er oversendt, og du har også i løbet af din karriere været udsendt flere gange i internationale operationer, og du har gennem dine forskellige funktioner primært arbejdet med ledelse på teamniveau. I dag arbejder du i en af Forsvarets styrelser med at udvikle soldater til at blive endnu bedre soldater. Også velkommen til dig. Mange tak skal du have. I forbindelse med et forskningsprojekt om ledelse i forsvaret har vi tre jo en baggrund sammen, fordi jeg var en del af jeres enhed i Afghanistan, hvor jeg deltog i alle jeres operative opgaver. Og vi skal måske også lige for en god ordens skyld at præcisere, at når vi nu sidder her og taler sammen, så taler vi i udgangspunktet om professionelle soldater og ikke værnepligtige soldater. Men der kan så naturligvis godt være et spændende overlap mellem værnepligtige og professionelle soldater. Et overlap, der nok udvikles over tid i takt med, at de værnepligtige soldater får tilegnet sig de militære kernekompetencer. Jeg vil begynde med at spørge dig, Yahir. Hvornår er ledelse egentlig kollektivt? Ja, det er jo faktisk et meget godt spørgsmål, fordi jeg fornemmer ligesom, at kollektiv ledelse er et nyere udtryk. Men det er nok noget, vi altid har gjort i et eller andet format. Og efter man får mere uddannelse og så videre, bliver mere bevidst om, hvilke ledelsesmuligheder man har, så bliver man jo også klogere. Og ja, på den baggrund kan man måske bedre reflektere over de valg, man har truffet i løbet af sin karriere og så videre. Så du siger, det er noget, vi har gjort i mange år, men nu er vi begyndt at kalde det noget andet? Ja, det forestiller mig egentlig, at i takt med, at der er nogen, der er mere bevidst om, hvad vi egentlig gør, eller hvordan arbejder vi i det danske forsvar, jamen, så sporer man sig måske mere ind på ordret. Nå, men det er det her, vi egentlig bruger, og det er det her udtryk, vi så vil kalde det. Claus, hvad er kollektiv ledelse for dig, og hvordan oplever du det i din hverdag? Kollektiv ledelse for mig, tror jeg, er med til at løfte opgaveløsning og gøre den bedre. At det ikke er mig, der skal, som kejser på toppen af tronen, skal sidde og bestemme det hele, men at jeg får inddraget så mange som muligt, at få inddraget alle de kapaciteter, der er for mit vedkommende i en underafdeling. At jeg får bragt eksperterne i spil, jeg får bragt alle folk i spil, og nogle gange så bringer jeg måske også nogle folk i spil, selvom jeg ved, at det ikke er en løsning, jeg vil bruge, men som et ledelsesmæssigt værktøj til at inddrage dem i en opgaveløsning. Og hvor tænker du, at grænserne for kollektiv ledelse de går? Jeg tror ikke rigtigt, at der er nogen grænser for kollektiv ledelse. Det gælder om at have mod til, at man som leder også inddrager andre og gør det til en kollektiv beslutning, i stedet for at man selv skal have æren for det hele. Nogle gange som leder tror jeg godt, at man kan have en risiko for, at det er mig, der er leder, det er mig, der står på mål, så er det også mig, der skal tage ansvaret. Og det kan man også være nødt til nogle situationer, men jeg tror også, at der er mange situationer, at hvis du har mod som leder, at så inddrager du folk, og så kan det godt være, at processen tager længere tid. Det kan godt være, at der er nogen, der bliver utilfredse med, at de er blevet hørt, men at det ikke er den beslutning, der bliver truffet i sidste ende. Men hvis du har mod til det, så tror jeg, at man kan inddrage kollektiv ledelse på rigtig mange niveauer. Hvad tænker du her? Jeg tror faktisk til at starte med, at det er vigtigt at få det perspektiv, der hedder, vi har ledelse på sådan et, lad os kalde det et dagligt basisniveau, garnisonsniveau, og så har vi måske føring. Og det spænd er vigtigt måske lige at veksle imellem. Og det er jo det, vi som fører, begge to, og ledere, skal være gode til at ligesom finde ud af, hvornår har vi tid og mulighed for, at det er sådan en ledelse, og hvornår har vi behov for føring, hvor det er altså hurtige beslutninger, der skal træffes, og så, som Claus siger, så må vi være klar på det ansvar, altså det medbringer, ikke? Men jeg ser det som, hvis vi skal dele dem op, så selve ledelsesdelen er jo
hvornår er det motivation og udvikling af medarbejdere, og hvornår er der behov for, at nu tager vi rollen som fører. Og det er altid et svært veksle, men nu mere og nu bedre vi kan uddanne vores soldater, uanset niveau egentlig, og give dem flere roller eller mere ansvar, jamen nu højere niveau kan vi som fører trække os op på, når det så brænder på. Når jeg ser på det danske forsvar i dag, så løses der opgaver overalt i forsvaret. Fælles for alt det, der foregår, er vel, at det er teams, der løser opgaverne ud fra en given hensigt. Hvad stiller det af særlige krav til kollektiv ledelse i teams? Yahir? Jamen det er jo klart, vi plejer at sige, at enheden er ikke bedre end det svageste led. Og det er der jo egentlig noget rigtigt om. Og det er jo meget vigtigt, og det kan godt være, at jeg er en god soldat, der har gode enkeltkæmpe færdigheder selv. Men hvis jeg har 8 mand under mig, som ikke kan præstere, så er det jo ligegyldigt. Fordi, som vi jo altid siger, 1 mand er ingen mand. Så det er meget bedre at få 8 mand op på et højt niveau, end at have en, der er vanvittig god. Hvad tænker du, Claus? Jeg er helt enig i, hvad jeg her siger, også i forhold til, at man kan jo lave ledelse på garnisonen og i øvelsesterrænet, på øvelser hjemme i Danmark, og når man så står i den skarpe situation, men så er det der, du overgår til føring, for så har alle en fælles forståelse for ledelsen i det her. Og så er det, man kan føre sine folk og dermed optimere opgaveløsningen. Men hvor stor forskel tænker I, at der er mellem, når man er i garnison og uddanner sig hjemme, og når man så er ude i en eller anden international mission, som jo kan have meget forskellige karakterer? Jeg tror ikke, der er en stor forskel, så længe at der ikke sker noget. Jeg tror, der hvor det kommer i spil, det er den dag, hvor du er i kampføling, hvor du bliver ramt af en vejsidebombe, hvor der sker et eller andet, hvor du skal reagere ud fra dine standarder og ud fra din føring. Og jo bedre din ledelse har været op til, og jo bedre, at du har inddraget folk, og jo bedre, at alle har en fælles forståelse for, hvad er det, vi skal ud og lave, og måske endda budt ind med noget inde i uddannelsen til at optimere en opgaveløsning. Men så løser man også opgaven bedre i den dag, hvor du bliver ramt, og den dag, hvor du skal reagere ud fra din reptilhjerne og ud fra dine standarder. Du sidder og nikker, her. Ja, men det udtryk, vi plejer at bruge, train as you fight, det er jo her, det rammer sin virkelighed. Fordi nu mere vi kan prøve at simulere de ting, vi kan blive udsat for, nu mere realistiske scenarier og træning, der kommer og bliver uddannet i, nu mere er man forberedt på, hvad er det, der kan komme til at ske, hvad er det, vi kan blive udsat for. Hvis vi kan få lov at kigge lidt tilbage, så vil jeg egentlig gerne rose den måde, jeg synes, både Claus og jeg selv har formået at skabe delingen, sådan den her forventningsafstemning eller forforståelse for opgaven, dens seriøsitet og så videre, fordi nu før vi begynder med det, og det er derfor, det er rigtig vigtigt, at vi snakker om professionelle soldater, fordi der kan vi komme sammen op på et højere niveau, så nu flere, der er med på og ligesom har skrevet under på deres kontrakt, det er det her, vi står inden for, det er det her, vi gerne vil. Nu højere kan vi også nå samlet som enhed, ikke? Selvom interessen for teams ikke er unik for militæret, har militæret vel sagtens meget mere interesse i teams end andre organisationer, der for eksempel eget og kollegers liv kan være på spil. Den vigtige rolle af teamwork i militæret er beskrevet adskillige gange, men hverken den militære eller civile litteratur om kollektiv ledelse i teams viser et højt interesseniveau, hvilket er bemærkelsesværdigt. Med effektiv ledelse i teams opnås bedre resultater, og militær ledelse diskuteres for eksempel i USA som en force multiplier, hvilket krigen i Ukraine vel også på ganske fin vis har dokumenteret. Med krigen i Ukraine, covid, terrorangreb, forholdet mellem Kina og Taiwan, sabotage af gasledninger ved Bornholm, Sverige og Finlands kommende medlemskab af NATO og meget andet. Hvad gør denne kompleksitet og uforudsigelighed ved behovet for kollektiv ledelse? Claus? Jeg ved ikke, om man sådan bevidst tænker over, at nu skal vi have mere kollektiv ledelse. At nu skal jeg endnu mere dyrke en kollektiv ledelse. At det skal være en del på mine cheftimer eller til mine appeller. At nu skal vi dyrke det her som et ledelsesmæssigt værktøj. Det er jeg ikke sikker på, at det er en bevidste handling. Men det stiller jo krav til, at man som enkeltsoldat er omstillingsparat og har en forståelse for, hvad er det for en rolle, jeg indtager i det danske forsvar, og hvad er det for en ledelsesstil, min chef han har. Så når vi kommer ud, og vi skal til at have auftræk og mission command og de ting her,
så enkelt man reagerer min hensigt. Der tror jeg, det er vigtigt, at det er en ledelsesstil, der er styr på mere end det er den kollektive ledelse. At der er en forståelse for, hvilken retning er det, min leder han vil gå, og hvor er det, hvordan skal jeg agere i det her spændingsfelt, der er for tiden. Du sagde tidligere noget med, at kollektiv ledelse også handlede om at inddrage folks kompetencer og deres færdigheder og deres viden og sådan noget. Og når det er så uforudsigeligt og komplekst i den verden, vi går i møde og vi oplever, hvad tænker du så? Hvad kan det kollektiv så gøre der? Jeg tror, det kollektiv kan gøre det, at vi falder tilbage på vores standardreaktioner, sådan helt lavpraktisk. Er vi gode til det, vi går og træner til hverdag? Er vi gode til at være soldater? Og får vi inddraget de kapaciteter, der er til at blive en god soldat, så tror jeg, at vi står stærkere rustet. Da vi for eksempel tog til Afghanistan, der er jo ikke et reglement for, hvordan indsætter vi danske soldater i Afghanistan. Der tog vi udgangspunkt i angreb og forsvar, i reglementet for det, og så virkede det faktisk rigtig godt, fordi så kunne vi justere det til i forhold til netop auftræk og mission command, at skubbe ansvaret ned til førerne og inddrage den her kollektive ledelse på lavest mulige niveau. Og så løste vi opgaven dernede. Jeg tror, det er det samme, vi skal kigge på nu her, at har vi vores basale færdigheder i orden, har vi styr på vores ledelsesprofiler, har vi styr på vores mission command, og formår vi at inddrage folk og få skabt et fælles tredje for, hvad er det, vi skal lave, så tror jeg, at den danske soldat er klar både til at skulle tage til Ukraine, tage til en ny konflikt i Mellemøsten, eller skulle bekæmpe terror på dansk jord, det er det, som mandatet nu trækker til. Så det er den her, en fælles forståelse for hinanden, og så nogle basale færdigheder, vi er rigtig, rigtig gode til. Vi skal tale lidt mere om det her spændende begreb kollektiv ledelse. Hvad er det mon for en størrelse? Den seneste forskning inden for ledelse har udviklet en forståelse af ledelse som en kollektiv frem for særlig aktivitet. Nyere studier af kollektiv ledelse bygger på socialkonstruktionistiske tilgange og såkaldte leadership as practice perspektiver. Det har resulteret i et anderledes syn på ledelse som et integreret fænomen, hvor alle aktører, f.eks. ledere og følgere, agerer samlet i et kollektiv. Her kan vi forstå ledelse som en relationel aktivitet, hvor sondringen mellem ledere og følgere så at sige er sløret. Ifølge Hoskin kan ledelse mere ses som en samskabelsesproces, hvor ledelseshandlinger, det hun kalder acts of leadership, i tale eller kropsliggjorte handlinger har en observerbar indflydelse på den lokale sociale orden. Da ledelseshandlinger, der har indflydelse, kræver, at handlingen accepteres og reelt har en indflydelse eller agency, så er det ikke kun ledere, men også følgere, der accepterer handlingen og derved er med til at skabe ledelse. En del forskere har en tendens til at romantisere idéerne om kollektiv ledelse og for eksempel prioritere konsensus og harmoni over magt og konflikt. I en militær kontekst ses dette ikke nødvendigvis at være tilfælde, da beslutninger her, eller mangel på samme, i løbet af få sekunder kan være spørgsmål om liv eller død. Ved at definere for eksempel kamp i fælles professionelle termer og forståelser, er soldater i dag i stand til at agere kollektivt, og træning er en central del for de professionelle soldaters evne til at udføre kollektive standardprocedurer. Træning og forberedelse fokuserer ofte i dag på tilsyneladende trivielle, men i virkeligheden kritiske, individuelle og kollektive detaljer og bagateller. Der fokuseres ikke kun på den fysiske præstation, men også holdning og mental tilstand ses som områder, der har betydning for den kollektive præstation. Træning skaber en kollektiv bevidsthed i enheden, og en fælles forståelse for kamppladsen i sig selv. Soldater i en veltrænet enhed definerer kampmiljøet på samme måde, og derved bliver en koordineret forenet social praksis instinktivt for dem. I dette lys handler ledelse i et militært team altså ikke om lederens evne til at overbevise eller overtale, men mere om en kollektiv proces, hvor alle soldaterne med deres interaktionelle opmærksomhed deltager i sammen at skabe mening og koordinering. Sådanne kompetencer kalder på en anden form for professionalisering af ledelse, hvor evner som initiativ, medinddragelse, kropslig opmærksomhed og fokus på opgaven er indlejret i soldaterne og indgår som en naturlig del af deres daglige virke i kollektivet. Så kan I genkende det her? Måske bare uden, at I har kaldt det kollektiv ledelse. Det er jo rimelig komplekst faktisk, fordi selvfølgelig kan der være en masse
gode, fornuftige ord, man kan sætte på det. Men mange gange, så er det jo også din egen person. Helt tilbage fra, hvordan du er opdraget derhjemmefra, og hvilke personlige egenskaber, din, lad os kalde det personlighedsprofil, altså hvordan du bonger ud, der kan være med til at afgøre, om folk kan lide dig eller ikke kan lide dig. Og det tror jeg også er enormt vigtigt, at man ligesom, fordi man tilbringer rigtig meget tid sammen på øvelser, især udsendelser, ikke? Der er man jo sammen 24/7, så skal man også kunne sammen, og man skal have forståelse for forskellige behov, og man er jo både, altså som fører, er man jo både en eller anden form for bror, søster, mor, far, i hele det forløb, og hinandens venner og sparringspartnere osv. Ja. Så det er jo på den måde mere komplekst end måske, hvis jeg kan tillade mig at sige, et almindeligt 8-4 job. Også fordi, at indsatsen og i værste tilfælde konsekvensen kan jo være med livet som indsats, ikke? Hvad tænker du, Claus? Kan du genkende sådan den teoretiske rammesætning om det, man i dag kalder kollektiv ledelse? Ja, det kan jeg sagtens. Det kan jeg sagtens genkende. Og i forlængelse af det, som jeg her siger, så er det måske også nemmere for os som soldater at lave kollektiv ledelse, fordi vi kender hinanden så godt, og på andre måder, vi ser hinanden i nogle situationer, hvor man ikke gør, som hvis du arbejder 8-4. Altså, vi er sammen i en uge ad gang, hvor man ikke går i bad, og vi sidder på den samme bil, og vi har begrænset privatliv. Og i yderste konsekvens, så er vi har været udsendt i 6 måneder, hvor vi bor i en 20-fods container med hinanden, og man går i bad i container, og man sidder og spiser af en pose, så man får et andet, man lærer hinanden at kende på en anden måde, og man ved, hvor er det, hinandens kompetencer er. Så når jeg skulle udføre ledelse, så brugte jeg her i rigtig mange situationer på der, hvor jeg vidste, at han var anderledes, end jeg var, for at få en bedre opgaveløsning. Og så søgte jeg måske hen i et andet kollektiv, hvis jeg skulle have svar på nogle andre løsninger, eller en anden personelgruppe. Så det her med at kende hinanden godt, og kende hinanden i nogle situationer, gør, at jeg tror, at man i forsvaret er bedre til at lave kollektiv ledelse. Hvad er det, der gør teams bedre, når der er mange forskellige typer, eller hvad det var, som du nævnte? Jeg tror, at det, der er med til at gøre det bedre, det er jo, hvis man tager sådan et forsvarsledelsesgrundlag, er man resultatorienteret, er man relationsorienteret osv., så ved jeg jo godt, at jeg er måske lidt mere resultatorienteret, end jeg her er, som er rigtig, rigtig god til relationer. Så hvis der var nogle konflikter eller nogle dynamikker i missionen, så gik jeg jo til jer her for at få en anden opfattelse af, hvordan tingene så an. Og derved kunne vi optimere en konflikt. Men ja, hvis jeg må komme med et indspark, så det Claus jo så gjorde godt, og det, der måske er rigtig vigtigt, det er, at man har en eller anden form for ambition eller målsætning om, at nok ikke er nok, men at man gerne vil frem til den bedste form for præstation eller optimering i sin enhed, i sit team, i sin deling. Altså hvis man ligesom bliver mæt eller stiller sig tilfreds, så kunne Claus jo bare have sagt, nå, men jeg sparer lige med ham her, og det er fint. Altså så nu er vi begyndt at få sådan en fornemmelse for, at en 80% løsning er ok, men måske i den skarpe ende er det ikke ok. Måske skal man søge den 100 eller 110% bedste, fordi hvis der så er små ting, der går galt, jamen så rammer vi måske 100% eller et eller andet, ikke? Som måske er egentlig det, vi skal tilstræbe. Forsvarets ledelsesgrundlag peger på, at ledelse udøves af enhver, som er i stand til at påvirke en gruppe, formelt som uformelt, det vil sige af alle, der bidrager til opgaveløsningen, og at ledelse er således en gensidig påvirkningsproces, hvori der indgår ledere, medarbejdere og andre relevante aktører. Forskning i ledelse ved generelt set rigtig meget om ledelse af teams i ekstreme kontekster, som militære teams opererer i. Men forskningen ved meget lidt om den faktiske interaktion, der foregår situeret i den reelle kontekst. Hvis vi har en interesse i udvikling og yderligere professionalisering af militære teams, er det nødvendigt at komme tæt på og studere, hvordan tingene rent faktisk udspiller sig. Til i dag har I begge taget nogle eksempler med på kollektiv ledelse, hvor det virkede rigtig godt, eller hvor kollektiv ledelse var en udfordring for jer. Og Claus, dit eksempel, du har taget med, det handler om nyløn. Hvad er dit eksempel der? Jamen, vi har lige gennemført nyløn i min enhed, og det er den her årligt tilbagevendende tradition, hvor man fordeler midler som et engangsvederlag til sine soldater. Og der er forskellige måder at gøre det på. Man kan enten oppefra og ned, at jeg vælger at sige, at enkelte personer har gjort sig fortjent til et tillæg. Det vi har gjort ved os, det er, at vi har fødet det nedefra,
Så jeg har skubbet ud til tillidsrepræsentanterne, som har skubbet ned i delingerne på enkeltmand, og så har enkeltmand kunne indstille sig selv eller indstille hinanden, og så har jeg fået en liste tilbage med, hvad enkeltmand vurderer, hvem skal have et engangsvederlag, hvem har gjort en ekstraordinær indsats i år. Og så har jeg fået listen ind, og så er der faktisk en færdig liste, som er blevet udarbejdet på lavest mulige niveau, med hvem skal have de forskellige tillæg for deres indsats i løbet af året. Og det gør jo, at enkeltmænd bliver inkluderet. Det gør også, at dem, som jeg ikke ser til hverdag, gør en god indsats. De bliver også belønnet. Og den øjentjener, som jeg kalder det, som kun præsterer, når jeg er i nærheden, han bliver ikke belønnet, fordi at man på lavest mulige niveau erkender, at de her folk ikke skal have et tillæg. Så ved at skubbe det ned, så har jeg har en opfattelse af, at folk føler, at det er mere retfærdigt, end hvis det var mig som chef, der sad og fordelte pengene. Så hvad har reaktionen været på at tilrettelægge nylønsprocessen på en sådan måde? Der har været en god respons, god feedback. Det er jo så lige indtil, at pengene kommer på bordet, og pengene står på kontoen, så kommer konflikten jo igen, fordi det er så håndgribeligt, fordi det er penge. Men som udgangspunkt, så er folk jo... Jeg tror, at der er mindre utilfredshed. Jeg tror, der er en bedre forståelse for det, fordi folk har været inkluderet. Så kan man ikke undgå enkeltmand, der føler sig forbigået eller snydt. Men jeg tror, jeg får en større tilfredshed på denne måde, end hvis det var mig, der skulle fordele pengene. Så hvad er det kollektiv gør i sådan en proces? Det kollektiv gør du for ejerskab, for opgaven. Du står også lige pludselig til ansvar for dig selv, fordi hvis man ikke har indstillet sig selv, eller er blevet indstillet, så peger pilen jo nemmere på en selv. Og så er det også, at der er sådan en forståelse for, at ledelsen accepterer enkeltmand, og at det ikke er chefen, der pådutter noget, men at vi er fælles om det her. Det er en eskadrons beslutning, at vi gør det på den her måde. Så jeg håber også at kunne skabe et fællesskab omkring det, frem for at det er en topstyring. Så hvordan opbygge sådan en kultur, hvor man kan skabe sådan et fællesskab? Det gør det ved at skubbe og italesætte fællesskabet, sociale arrangementer, til appeller, til chefteamer, bare ved at stå og give en befaling, og så kan man stå og sige, første eskadron, vi skal det, vi gør det, at det bliver en vi-fortælling, i stedet for at det bliver en mig og en mig-fortælling. Så fortællinger er én ting, og det virker meget banalt, men dyrkelse er artefakter. Ja. Det virker altså, at man bruger de her ting, som er med til at skabe vores kultur og skabe vores rammer. En lille ting er, jeg kommer fra Bornholm, vi har et bornholmsk flag på skulderen, mange af os, og det betyder bare, at vi har et fællesskab om, at vi er en del af Bornholm, vi er en del af første eskadron, og vi er en del af den kultur og historie, der er igennem fra siden 1986, da eskadronen blev oprettet. Og det virker. Det virker basalt, men det er de små ting, der gør, at man får en fælles forståelse. Hvad tænker du her? Du sidder og nikker også. Jamen, det er jo, jeg er meget enig. Heldigvis så, der hvor jeg sidder nu sidder jeg jo i FSK, ved det, der hedder Center for Militær Fysisk Træning, og der har vi det faktisk på samme måde, at man kan indstille sig selv til nyløn. Men det, jeg tror, der er vigtigt, når man som chef, som Claus i tale sætter, det er, at der er transparenthed, og der er gennemsigtighed med, hvad det er, man har tænkt sig. Fordi så giver det mening for individet derude, eller for den enkelte. Så det ikke bare er, hvor kom den beslutning fra? Men hvis man er med som en del af processen hele tiden, det er ikke sikkert, at man får sin ønske eller sit indflydelse opfyldt. Men det med, at man føler, at der bliver sagt, jeg har tænkt mig at gøre det her som chef, og vi vil gerne med eskadronen gøre sådan her, jamen så kan man jo se meningen i det. Claus, du havde også et eksempel med inddragelse og skabelse af en fælles forståelse af opgaven. Ja, det er noget helt andet og meget lavpraktisk. Vi skal udsendes til Bagdad nu, og der har vi noget så simpelt som, hvordan navngiver vi de køretøjer, vi skal køre i på en gruppeniveau. Og med den baggrund, jeg har, så har jeg en måde at kalde tingene på, men fordi at mange af de soldater, jeg har været afsted før og har kommet hjem fra Kabul for 1,5 år siden, hvor man har kaldt køretøjerne på en anden måde, så har der været et ønske om, at det skulle være på samme måde som sidst. Og der kunne jeg jo godt gå ind som chef og sige, vi gør det på min måde, fordi den erfaring, jeg har med den baggrund, som jeg har, men fordi der har været et fælles ønske om at kalde det, som man gjorde det sidst, man var afsted i Kabul. Så den har jeg bare solgt og skubbet ned til soldaterne og sagt, hvis det er det, der virker for jer, og det ikke går ud over opgaveløsning, så gør vi det, som I siger. Og så er der en fælles forståelse for og en oplevelse af, at jeg også blevet hørt i det her. Og det kan betale sig at række hånden op og komme med et forslag til chefen, og så køber han det, uden at jeg bliver hængt ud, eller jeg bare bliver faret af gang på gang.
Så hvad er lederens særlige rolle her? Altså, hvordan kan man styre og skabe medarbejdernes meningsskabelse? Ved at give dem ret nogle gange, og ved at give dem indflydelse. Og det er faktisk også et ledelsesmæssigt værktøj, jeg nogle gange bruger som chef, det er, at det kan godt være, at det forslag, der kommer, ikke er det mest optimale, men jeg kører med det stadigvæk, netop for, at soldaterne får både de meningssoldater, men også mellemlederne, får indflydelse og får ejerskab for opgaven. Ja, her du har også taget et eksempel med, som handler om inddragelse af menige planlægning og udførsel af opgaver. Hvad handler det om? Det er egentlig også ret lavpraktisk og ret simpelt, men i Kabul, der skulle der forud for hver tur, man skulle køre. Vores opgave bestod i at køre advisor til og fra lokaliteter rundt omkring i byen, og selvfølgelig sørge for deres sikkerhed, både undervejs i den transport, men også på site. Så det var sådan lidt en VIP-beskyttelse, hvis man kan sige det sådan. Men så, da der skulle planlægges, skulle der laves en befaling, og der skulle laves et rutevalg. Som gruppefører, der sidder man på det bagerste køretøj. Man har 3 køretøjer, og den, der så er alfa eller observatør, som vi kaldte det, vil sidde på forreste køretøj. Og den her ruteplanlægning kunne jo godt være min beslutning, lidt ligesom Claus han siger, ikke? Jeg kunne godt bestemme, at vi skal køre den her, men jeg kan også godt inddrage folkene for at få medindflydelse og for at høre deres perspektiv, og de har måske set noget andet eller oplevet noget, eller kan huske, at der er måske nogle problemer på en rute, som vi gerne vil undgå, hvis jeg ikke kunne huske det for eksempel. Så på den måde, flere øjne, flere tanker omkring en specifik opgave, gør jo også, at man får ejerskab for den, men jeg også får et andet perspektiv, og ikke laver en fejl måske heller. Allerede i 1971 sagde Fiedler, der var en af de førende forskere inden for industriel og organisatorisk psykologi i det 20. århundrede, at there are almost as many definitions of leadership as there are leadership theories, and there are almost as many theories of leadership as there are psychologists working in the field. Meget af det, der er skrevet om kollektiv ledelse i f.eks. en højrisikokontekst, som et militært operationsområde er ledercentreret og betegnes af Campbell med flere som anekdoter, memoirer, historiske rapporter, retrospektive spørgeskemaer eller forskning gennemført i simulerede eller næsten risikobetonede kontekster. Forfatterne peger på, at der mangler empirisk forskning. DeRue og Ashford peger på, at ledelse typisk forstås som noget, en leder udøver, og som er lederens ansvar. Men at se ledelse som et dynamisk system synes især at være vigtigt i mere komplekse eller ekstreme kontekster, hvor flygtighed og komplekse dynamikker skaber spænding, ustabilitet, usikkerhed og uforudsigelighed, og gør det svært, hvis ikke umuligt, for den enkelte leder selv at kontrollere en given situation. På trods af, at vi har talt meget om kollektiv ledelse, så er vi jo opdraget i et system i forsvaret, hvor vi også har meget fokus på det individuelle i lederskabet. Så hvilke etiske udfordringer ser I, hvis vi betragter ledelse som noget kollektivt? Det er vel en del af det, der er situationsbestemt ledelse, at man kan shuffle som leder mellem, hvornår vælger jeg at inddrage mine folk i den her proces, og hvornår er det, at jeg siger, nu er jeg den formelle leder, nu tager jeg beslutningen, og den kan være meget upopulær, og det kan være en svær beslutning, men det er derfor, at jeg tjener en lille smule mere, end de andre gør, og der er nogen, der har valgt, at jeg har fået det her formelle lederskab, og så skal jeg også handle ud fra det. Og det er jo derfor, man er leder. Det er jo også at kunne træffe den upopulære beslutning, og den svære beslutning, og ledelse er jo, det reflekterer over på vej herind, Jakob, ledelse er jo enormt ensomt tit, fordi at hvem er det, man skal spare med? Hvor meget tør man at spare med hinanden? Hvor meget tør man at inkludere andre uden at vise for mange svaghedstegn, som den formelle leder også gør? Eller godt må gøre, men måske er svært ved nogle gange. Så jeg synes jo, ledelse kan være ensomt, og det er rart nogle gange i de svære beslutninger at lave kollektiv ledelse, også for ens egen, at man kan fungere i det som menneske, som det hele menneske, og være leder i det, at man får inddraget, får perspektivering på. Men nogle gange, så står alle bare og kigger på dig, og så skal du give et svar og stå ved det. Hvad reflekterer du over, Jahi? Jo, men der er jo tit det her med, at hvorfor er det, vi vælger forsvaret? Der må jo være noget ved forsvaret, som tiltrækker os. Og det er jo alt. Det er jo det sociale. Det er jo måske også ledelsesstilen. Det er måske opgaverne. Og alting
afhængig af, hvor du vælger at være i forsvaret, jamen, så er det jo det, der er afgørende, ikke? Så hvordan korpsånden er, hvis man kan tillade sig at sige det, i den enkelte enhed, det er jo det, der er afgørende for, hvor du er hen. Så hvis du ikke er særlig vild med, hvor du arbejder, så skifter du jo sted. Det er jo rigtig vigtigt at vide, når vi har med professionelle soldater at gøre, så har de frivilligt valgt at være der, hvor de er, og tage på den opgave. Og når de så vælger at tage på den opgave, så har de jo, medmindre de har ytret andet, tillid til den ledelse, der er, og de fører, de har. For ellers så har de i hvert fald haft muligheden for at kunne sige noget andet, ikke? Så det er jo også vigtigt at holde det for øje, og så foregår det jo dynamisk, og verden ændrer sig. Det er jo svært at kigge, hvad er det nu, 4 år tilbage, med alt det, der er sket, både med corona og med Ukraine, og så vil man have gjort ting anderledes, jamen det vil man sikkert. Men det er jo et øjebliksbillede af, hvad man er, og den situation, der er lige her og nu. De folk, du har med at gøre. Så det er, på den ene side, der er det rigtig komplekst, på den anden side, det er det også bare lige til højrebenet. Fordi det er en lang proces, man har på et år, et halvt års missionsforberedende, man kender folkene rigtig godt, og så videre, og så er det jo det, der også bliver taget med i betragtninger for ledelsen, ikke? Ja, så skal man heller ikke undervurdere fastholdelsen i det, tror jeg. I en tid, hvor vi skal kæmpe med civile virksomheder og lav arbejdsløshed, der er der jo hård konkurrence om arbejdskraft, og hvis vi som forsvar kan tiltrække, at man bliver inkluderet i sin opgaveløsning, man får ejerskab for opgaven, så tror jeg også, det er med til at fastholde, i stedet for at man møder på arbejde hver mandag, så får du at vide, gør det, og det får du at vide indtil fredag. Og så kommer man hjem fredag, når hvad du oplevede, jeg har ikke udviklet mig en skid, fordi jeg ikke er blevet hørt i min opfattelse og i mine holdninger. Så jeg kan få at vide, hvad jeg skal lave, og det bliver man også træt af i længden, tror jeg. I hvert fald det moderne menneske i Danmark bliver nok træt af det. Vi vil være nået til, vi skal samle lidt op, og vi skal tale her til sidst om lidt gode råd til ledelse, til ledere og til medarbejdere. Så når vi nu skal vurdere, om der udøves kollektiv ledelse i en organisation, hvad kan man så kigge efter? Hvis man, lad os bare sige, forud for hver en beslutning, eller beslutning, man træffer, sætter sig ind i, hvis det var en selv, man skulle give beslutningen til, eller så skal man jo sige, hvordan vil jeg modtage det her? Hvordan vil jeg opfatte det her? Vil jeg blive motiveret af det her, eller demotiveret af det her? Og det er jo nok mange gange de samme parametre, man skal gøre det efter. Hvordan kobler du dig på det, Claus? Jeg er enig i det her med at mærke temperaturen i en enhed. Hvordan er det? Og så også det her med, jeg har prøvet et par gange, både med god succes, men også med mindre god succes, det her med at stille sig op på ølkassen, og så nærmest lave sådan en varm stol på sig selv, hvor man lige siger, hvordan går det? Får I nok info? Føler jeg inkluderet i opgaveløsningen? Hvor er det går for stærkt, når jeg er leder, og hvornår er det, I savner et lederskab? Så Claus, hvilke gode råd vil du give andre ledere, der står i situationer, som du har stået i, og som har kaldet på kollektiv ledelse? Altså, jeg skal ikke gøre mig til dommer over gode og dårlige råd. Det, jeg har haft erfaring med, det er at tør udstille sig selv. Hvordan udstille? At gå ind og så sænke paraderne og sige, jeg er den her type leder med de svagheder, som det medfører. Jeg lægger sådan, mit eget lederskab ligger sådan meget over i det laissez-faire. Jeg kan godt lide at uddelegere opgaver, jeg kan godt lide, at folk selv løser deres opgaver, og måske knap så styrende. Men i en militær organisation, der er der også nogen, der gerne vil have det her føring og styring. Så jeg rammer også ved siden af med mit lederskab på nogen, der er lidt mere over i det firkantede, styrende felt af ledelse. Altså dem, der har behov for mere styring? Ja, dem, der har behov for styring, dem kan jeg godt tabe lidt på gulvet, fordi at jeg er lidt mere i den uddelegerende ledelseskab. Ja. Men det vil jeg stille sig op på en ølkasse og sige, det er mig, og det står jeg inde for. Men hvad kunne I godt tænke jer af mig, og hvad skal jeg ubevidst? Hvor har jeg nogle ubevidste fejl og mangler med lederskab? Det tror jeg godt, det kan man godt prøve og prøve af som leder. Så hvad vil være vigtigt for ledere at huske, hvis de vil udøve kollektiv ledelse? Altså, jeg tænker lidt, at man skal være sådan lidt som en kameleon. Altså man skal så vidt muligt forsøge, fordi alle er forskellige. Så man skal selvfølgelig prøve at ramme flertallet, men hvis man også kan dosere det til de folk, man står overfor, så når man skal give en eller anden befaling eller et eller andet, så skal man jo vide, hvem er det, jeg snakker til. Så Claus, han har jo også en dialog og en jargon, hvis han samler delingsførende, og så har han en anden, hvis han samler, går jeg ud fra i hvert fald, befalingsmændene, og så måske en helt tredje, hvis han samler konstablerne. Og det er jo både i forhold til talesæt ting, men det er også, hvor meget viden skal man have og baggrundsindsigt
og så videre. Så det er jo også vigtigt, at man har det med, ikke? Ja. Hvem skal have hvilke informationer? Vi har altså fundet ud af, at skal et militært team fungere effektivt, så kan det være en god idé at være inspireret af kollektiv ledelse. Altså at teamet er fælles om noget bestemt, f.eks. at arbejde sammen om noget, eller have fælles mål, værdier eller lignende. Og at en væsentlig forudsætning for det er, at soldaterne er kompetente, det vil sige, at de er veltrænede og veluddannede, og at man som formel leder evner at invitere andre relevante aktører, her især soldaterne, ind i sit ledelsesrum. Det, der eventuelt kan stå i vejen for kollektiv ledelse, er blot, hvor ydmyg du er over for dit lederskab, og ikke nødvendigvis ser dig selv som den store, heroiske, almægtige og omnipotente leder, men derimod anerkender, at soldaterne ofte på flere områder kan være mindst lige så kompetente som dig selv, og at de som oftest besidder værdifulde ressourcer og kompetencer, der kan optimere din enheds opgaveløsning. Er du opmærksom på det, kommer du langt i dit lederskab for at skabe en kultur inspireret af kollektiv ledelse. Tak skal I have, og tak for i dag, og tusind tak til Yahir og Claus for at gøre os klogere på kollektiv ledelse i forsvaret. Jeg er Jakob Rømer Barfod, og jeg har produceret denne podcast.